Velkommen endnu en gang til denne uge Zenik. I dag der skal vi igen arbejde for Sack Control, og vi skal kigge på en Kimura, når jeg ligger på Sack Control i top. Vi er Sack Control. Jeg ligger og slår min modstander. Han trækker begge sine hænder ind til at forsvare sig. Lægger pres ned, går med venstre arm ind under og tager fat. Går over hovedet op i armhulen. Trækker ham op på siden, stepper over og sætter knæet ind bag tryk, så han ikke kan lægge sig ned på ryggen. Isolerer armen, ind og tager fat. Løfter op, bagom og tab. Det var endnu et afsnit af denne uges Zenik, som altid tager, fordi I ser med. Husk at subscribe kanalen, så der fremadrettet kan komme flere videoer til jer med teknikker.